devolverle. Yep. Røg ud af nødene på ham, og så roder han rundt med alle gearsækkerne derinde. Thank you.
Thank you.
Den store prøve var et 24 timers langt safariløb, hvor man kørte i hold 2 og 2. Og de første prøver her var til at leve med. Her skal kørerne samle propper op, og de skal så puttes i en spand. Land Roveren må ikke gå i stå, og spanden må naturligvis ikke falde af bilen. Men der ventede andre og langt mere vanskelige forhindringer. Så kan man ikke komme længere, og hvad gør man så? Ja, man kaster anker. Og så gælder det ellers om at komme fri ved bilens egen kraft. Det er nogle barske drenge her, der aldrig giver op. Og som sagt køres der i hold på 2 og 2, og det vil sige, at når den første Land Rover er kommet fri, ja, så kan den trække den næste igennem. Foruden 24 timers løbet her, var der en lang række andre aktiviteter i hele påsken, og stævnen sluttede først her i eftermiddags. Nej, jeg kan.